du lyst til græske tilstande? Det ville være sjovt, hvis det ikke var så alvorligt. Helle og Willis økonomiske udspil kan føre direkte til græske katastrofetilstande. Forestil dig for eksempel, at du vågner en morgen. Natten over er din pensionsalder blevet sat i vejret. Til gengæld er din pension sænket med næsten 10%. Hvis du er offentligt ansat, er du også gået 14% ned i løn. Alt dette er sket i Grækenland. Alene i år forventes krisen at give Danmark et kæmpe underskud på næsten 100 milliarder kroner. Alligevel vil Helle og Willy skyde regningen og forøge gælden, så vi kan ende med græske tilstande. Tør du risikere det? Vi konservative vil betale regningen nu. Undgå græske tilstande. Tænk konservative. Læs mere på græsketilstande.dk.